This is Antonius! Vi er kommet her i dag, eller vi er samlet her i dag, undskyld mit brug, for at ære den store Cæsar. Og jeg føler, det er min pligt at føre hans testamente videre i livet. Hvad efterladte Julius Caesar i testamentet, spørger I? Det var et godt spørgsmål. Han efterladte 300 sestester til alle romerske borgere i Rom. Men det førte det vil jo føre til en stor opstandelse i byen, da befolkningen betragtede Caesar som en helt. Og der vil jo udvikle sig en vold, som vil tvinge senatorerne væk, som har deltaget i sammensværgelsen omkring drabet på Caesar. Og han må derfor flygte byen. Og der hvor jeg, Marcus Antonius, vil stå som den mægtigste mand i hele Rom. Og jeg vil sørge for, at jeg får alle de gode kommandoer, og jeg vil tildele mig selv Gallia Cisalpina og Gallia Transalpina. Nej, Costa Rica. Landet, der sprudler af liv, kultur, latinamerikansk charme, glæde, hjertevarme, salsa-rytmer og regnskov eller Jurassic Park. Vi er nødt til at have et samarbejde. Hvad? Så vi kan opretholde vores stærke plads på toppen af Romeriet. Ved du hvad? Perfekt. Det er en god idé. Jeg kan lide det. Apropos ingenting. Jeg kan mærke blodet strømme ned i mit lem. Jeg tror, jeg vil tage til de østlige provinser og finde den dejlige kvinde, der hedder Kleopatra. Ja, nu har vi jo indgået det her triumvirat, men det er jo ophørt. Nu er vi 38, så hvad vil vi bare sige, fuck it, og så tager vi bare lige små 5 år til. Ja, vi kan godt tage 5 år mere. Altså, vi mister jo alligevel ikke noget. Altså, det plus har jo alligevel mistet en del af hans magt, han har ikke noget reelt at sige længere, så det kan vi jo klare. Så det er godt at have en på sin, så det er jo godt at have en på sin side, som der bare kan hjælpe en. Ja. Lad os prøve dem, så tager vi 5 år mere. Det gør vi. Pompejus magt i dagen lige nu. Altså, hvis jeg slår til nu, så når han kommer til dig, når han er flygtet, så bliver han hakket. Ja, det er nu, vi skal slå til. Det er du ret i. Og jeg forudser jo, at han flygter til Asien. Det er jo der, hvor han især har noget at komme efter. Så når han kommer der, så finder vi ham. Indleder nogle forhandlinger med ham. Og så bliver han henrettet. Så bliver han henrettet, og han bliver dræbt med sværd. Du burde fratages dit konsultat, sådan som du har hånet mig, i det du er gift med min søster, og samtidig så har du kraftedeme et åbent forhold til Kleopatra. Hvad fanden er det for en? Det er slave. Finder mig kraftet ikke i din fede luder. Ja, velkommen til en afrundende historietime her, hvor jeg og Tania indledte synlandet meget kortvarigt slag mod Antonius. Og slog ham, og derefter deserterede hele hans hær så ham over til min herre, hvor efter han var flygtet sammen med Kleopatra tilbage til Egypten. Og jeg fulgte så selvfølgelig efter dem, fordi det skulle de da ikke slippe godt fra. Så da jeg angreb dem fra øst og vest, så endte det med, at de to svanser begik selvmord. Og så stod jeg så tilbage selvfølgelig som den ubestridte hersker. Så det var sådan, det gik til.